Det, som er en vældig sådan vansker, som jeg har set hos lærere, det er dette her med, når skal man bruge tangens, når skal man bruge tangens i minus første, ikke sandt? Og det, som det problem har eleverne vanligvis ikke, fordi jeg vanligvis går en anden vej, end jeg har gjort hos lærere, så nu vil jeg faktisk gerne gå et steg tilbage for. Jeg vil ordne det op i det her problem, som jeg har skabt for der på klapper, og har skabt et problem for dem. Se, det som der har fået nu, det er en sådan tabel med masse tal. Den tabellen, den viser tangensværdierne til vældig mange forskellige vinkler. Se, op i toppen her, der har jeg taget kopi af ligesom øverste, bare lige øverste lille grejer der. Det er den, som jeg har forstørt op hit, slik at vi kan se på det sammen. Vi bare hjælper hverandre med at læse, hvad som står der. Hvis jeg har en vinkel, som er, her der står graderne, ikke sant? Her der står ligesom, så du kan have grader med en decimal. Hvis jeg har en vinkel, hvis jeg ved, at vinkel A er lige 1,0 grad, lige præcis 1 grad, så siger jeg, okay, 1 grad har vi der, 1,0 grad, 1,0 grad. Der kan jeg se ud af tabellen, at tangensværdien til den vinklen bliver 0,0175. 0,0175 er lige tangens til A. Det kan jeg læse A i tabellen. Jeg finder vinklen. 1,0. Aha, der er det den tangensværdien, jeg skal have tak i. Hvis jeg nu har en eller anden vinkel, jeg ved ikke, hvor stor vinklen er, men det, som jeg ved, det er, at tangens til vinklen kanskje er 0,0542. 0,0542. Nej, det var dårligt skrevet. Jeg skal have det sådan der, selvfølgelig. 0,0542, var det det, jeg sagde? Ja. Jeg ved ikke, hvor stor vinklen er, men jeg ved, tangens til vinklen er 0,0542. Hvordan kan jeg da bruge tabellen for at finde ud, hvor stor den vinkel er? Gå og læse hvilke tal som står lidt mere på landet. Og hvor finder du den der? Hvis man ser bortover på tabellen, så ser man, at det er 3 grader. Og hvis jeg læser oppover, så er det 0,3 grader. Ja, så ja, der finder vi akkurat det tallet. Der får vi tangensværdien, som vi ved, at den vinklen har. Og så kan vi gå ud og sige, okay, hvor stor er den vinkel, som har den tangensværdien der? Ja, den er 3,1 grad. Ikke så? A er 3,1 grad. Og slik var det dengang, da jeg var i deres alder og gik på real selvfølgelig. Der gjorde vi slik. Fordi dengang, der havde man ikke sådanne kalkulatorer, som vi har i dag. Og faktisk, så blev vi, det var ikke noget problem i det hele taget. Vi havde ikke de der problemerne, som der har. Med om man nu skal bruge tangens eller tangens i minus første. Når der bruger tangens på kalkulatoren, så svarer det til, at der kender vinklen, altså vinklen er 1,0 grad, og så siger der tangens til 1,0, så siger kalkulatoren 0,0175. Det er at bruge tangens på kalkulatoren. Når der bruger tangens i minus første, så svarer det til, du siger, jeg har en vinkel A, tangens til A er 0,0542. Der går kalkulatoren på en måde ind i tabellen der, finder det tallet og går ud og læser af vinklen. Altså kalkulatoren, det er ikke helt sådan, den gør, men det er det, som er, det betyder det. Giver det mening? For at, jeg vil ikke se de der problemerne mere med tangens og tangens i minus første. Og derfor gør vi det i dag, at vi bruger denne her tabellen til alt, vi regner med. Og der skal ikke ligesom føle, at nu kommer der tilbage i barnehakken. Vanligvis, når jeg introducerer dette her, også når det er på real, så bruger jeg altid tangenstabel. Det er der første gang, hvor jeg har prøvet det yden, og det var en fejl. Okay? Så derfor så gør vi det i dag. Og nu har jeg skrevet her tre forskellige opgaver. De opgaverne, det er typeopgaver. Og hvis man ligesom behersker disse her, så behersker man faktisk alt, som har at gøre med tangens. Så de skal vi nu løse sammen. Det er slik, at de første to, dem har der allerede løst, så der kan flere hjælpe mig. Det er nemlig 422 A og B. Den sidste opgave her, den er ikke i det, jeg har lagt til dig, Erle. Trækker du den til en ny bog? Det bliver filmet nu. Er det ikke bedre, at du er her nu, og så henter du bog etterpå?
Er det ikke bedre? Du kan også få et ark at skrive på. Hvad er det? Er der en, som har et ark her? Ja, ja. Så et ark til Anna, så du har noget at skrive. Okay. Jeg skal bare have hjælp til dette her. Der har jeg ligesom en vinkel der, og jeg skal ligesom finde ekstra. Okay, hvordan fikser vi dette her? Det er der vældig mange, som har gjort. Jeg ved, der er mange, der kan det her. Kan jeg ikke bare spørge dig, Julie? Jeg ved, du har gjort det. Hvad har du gjort? Den her opgave har du løst i går, ikke sant? To eller fire, syv, syv. Ah. Ja. Jeg tror, vi gjorde den sammen i går. Nej, vi gjorde det. Nå, men der venter vi til B. Du, hvem har ark der? Ja, Jonas, du har. Hvad har du gjort? Jeg tænkte, kan jeg sige, hvad jeg tænkte først? Ja. Jeg tænkte først, at som en formel, på en måte, ja, at tangensen til vinkel er 32,5 grader. Tangens til 32,5 grader? Er lige x delt på 6. Sådan der? Hvorfor tænkte du det? Fordi det er på en måte formelen for at finde ud, hvad x er. Ja, det kan du sige. Ja. Altså, tangens til en vinkel er altid den. Sådan kan tæt det på husvinkel. Og der. Slik starter vi altid. Jeg har set nogen, som bare skriver ligesom et tal i øverste højre hjørne, og så et eller andet. Altså ligesom, skønner det, er der? Ja, det er. Slik starter virkelig med at sætte op en formel, slik som Jonas gjorde, akkurat som du gjorde. Og det er jeg vældig glad for at se, for du var faktisk en af de, som slurvede vældig i går. At du ligesom har gjort det her nu. Det er vældig bra, Jonas. Kæmpe fremskridt. Hvad har du gjort videre? Jeg har så dyrt gange, og en 6 på begge sider av en like sanne. Okay. Hvorfor det? Hvorfor er det lyrt? Så jeg kan så x'en på stå alene. Okay. Ser der det, når jeg ganger med 6, så går den 6'eren ud. Så står der en 6'er der. Og nu vil jeg gøre noget, som ikke du har gjort, for nu har du brugt kalkulator. Nu tager vi denne her tangenstabellen, som vi har der, som der har fået. Og så går vi ind og finder 32,5 grader. 32,5, og så læser vi op, og hvis der gør det rigtigt, det kan du også gøre, Jonas, nu var vi i gang. Ja. Hvad står der der? Skal jeg så på det? Ja, ja. 0,6371. Og nogle af der husker kanskje, at det var også det, vi fik på kalkulatoren. Nu har vi bare læst det op. Har alle sammen, klarer alle sammen at finde det, tager det der? Okay, og nu er det enkelt og grejt. Hvad er det der? Hvad gør vi nu, enkelt og grejt? Da regner vi til dig. Altså ganger de sammen? Det gør vi på kalkulator. Da får du 3,8224. Okay, 3,8. Så når det ligesom er længden af siderne, der holder det og har en decimal. Okay. Der hvor vi trænger fire decimaler, det er i tangensværdierne. Okay. Og der ser der, hvis der ser på tabellen, så ser jo der, at de der decimalerne, de gør faktisk vældig stor forskel i forhold til, hvor stor vinklen er. Så tangensværdierne trænger vi med fire decimaler, men disse her længderne, det holder med en decimal. Er der nogle spørgsmål til den opgave der? Sådan gør man det, præcis sådan. Og hvis der er nogen af jer, som bliver vældig klar i at bruge tangenstabel, så kan jer sagtens gøre det på prøven. Jer trænger ikke at bruge kalkulator. Så Juni, så var det din. Denne her opgave B. Ja? Ja. Tangens til 40 grader. Ja, det er 0,8391. Okay, hvis vi først skal finde den. Nu bryder vi tabellen der. Hvordan finder vi tangens til 40 grader? Ja, og hvor går du ind der, ligesom? Ja. Ja. Og der står her 0,8391. Er alle sammen klar, alle sammen at finde den tangensværdi? Ja. Okay, nu har jeg på en måde, jeg jobber på to. Altså det her skal jo blive en ligning, ikke sant? Jeg jobber ligesom på to stik samtidig, hvis jeg der skjønner. Kan vi ligesom fylde ud her, Juni, hvad som skulle have stået der, hvis vi skulle gøre sådan, som Jonas gjorde der? Ja, det er det samme som 2,5 i også x. Ja. Det er helt rigtigt. Kan du bare fortælle, hvorfor det er helt rigtigt? Fordi tangens til en vinkel er. Ja. Det
får du hjælp. Hvem hjælper? Hvem hjælper? Ja. Se, der kommer meget til hjælp. En anden end Jonas, der. Ja, Tiril, hvad er det? Fordi tangensen er altid imod sådan en katet, derfor styrer det katet. Okay, hørte du det, Jonas? Tangens til en vinkel er altid et modstående katet, delt på hovedslægte katet. Det var det, du havde tænkt, men bare ligesom ikke klar at sige. Men det kan, når vi siger det vældig ofte, så husker vi det, ikke sandt? Og jeg har set nogen, som ligesom har byttet op på de to, og det skal vi ikke. Vi skal gøre det rigtigt. Er alle sammen enige så langt? Ja. Jynne, jeg skriver nu bare sådan. Jeg bare tager det et stik videre. Ja. Hvad har du gjort videre? Jeg gør mit x. Ja, hvordan gør du det? Der gang jeg x på begge sider. Okay, fordi hvad er det, som er ubehageligt? Hvad er det for et problem, vi har der, som ikke vi har det der? X'en er i nævneren. Ja, og det er skikkelig skumle grejer. X'en er i nævneren, og et tricks for at kvitte sig med x'en i nævneren, det er, hvis jeg ganger med x på begge sider, hvad sker der på højre side, Jynne? Hvad sker der? Der går x'en. Der er det slut med x'er i nævneren. Nu har jeg selvfølgelig en x der, men den står ikke i nævneren. Ikke sandt? Så det er helt grejt. Hvad gør jeg nu videre? Så må man dele 2,3 med 0,8. Altså hvis jeg deler på begge sider med det tal der, så kan jeg krydse det ud. Er det der med på det? Nu gør jeg det bare uden at skrive det. Ikke sant? Nu nærmer vi os lidt sådan realfagsfolk, men de gør bare sådan. De skriver sådan der. Det er det, som der kender som flytte-bytte-regel. Der er ingenting at gøre med at flytte-bytte. Det er ret og slet at dele på begge sider med samme tal. Er der enige i det? Okay, hvad gør du nu? Sidste stikket, vel? Ja, du easy. Du deler det. På kalkulat. Hvad fik du da? Jeg tror jeg... Okay, men du, eller er der nogen andre, som har det tal, kanskje? Hvad var det? Ja, hvad fik du? Det var x split. Ja. 2,97. 2,97. Ja, det er jo også næsten 3 der. Hvis du skal have det med 1 decimal, det er 3. Slik fikser man den type opgave der. Så har jeg en anden type opgave. Den har ikke der på akkurat den op, altså det. Men det kommer i andre sammenhænge. Martin, du var for eksempel bort i det i går, der så vi på det sammen. Denne her type opgaven, der skal ikke du finde en side, men du skal finde V. Du skal finde vinklen. Husker du, hvordan vi greb det an i princippet, sådan en type opgave der? Jeg har sat det på den her første. Ellers er der kanskje andre, som hjælper. Det gør Hanna, hun hjælper. Okay, jeg ser, der er vinklen modstående er 7, hovedslæggende er 15. Altså i hvert fald så giver det mening at se på 7 delt på 15. Fordi hvad er det med mulig? Det er nemlig tangens til vinklen. Okay, der har vi en sådan situation. Jeg ved en eller anden vinkel, jeg ved hvad tangensværdien til vinklen er, eller 7 delt på 15, det kan jeg også skrive i kommentar. Og så kan jeg finde ud, hvad vinklen er. Ser du det? Okay, hvis vi bare skal tage 7 delt på 15 som kommatal, det har jeg faktisk gjort for dig. Det er 0,4667 er tangensværdien til vinklen. Hvad gør vi nu for at finde vinklen der, hvis vi skal bruge tabellen? Erle? Vi skal oven i 0,4667, ikke sant? Og det skal være alle? Ja, alle sammen, ellers bliver det for upræcist. Finder vi, og der finder vi det kanskje ikke akkurat, men noget som ligner på. Hvad kommer nærmest der? Tiril har et forslag. 0,4663. Fordi næste vi har, det vil blive 0,4684. Det er ligesom længere væk fra dette her end 0,4663. Finder alle sammen, at 0,4663 er det, som er nærmest. Hvor skal man se der? Tiril, forklar, hvordan du har gjort. Først så bare... jeg tar liksom det forresultatet først, da, sånn at jeg finner hvor det står 0,4, og så nesten alle 0,46, og så ser jeg hvem som
Og så neste tall 0,466, og så ser jeg hvem som nærmest. Du på en måte zoomer dig ind på den måten. Gav det mening, det hun sagde? Ja. Klarer alle sammen at ligesom finde det der 0,4663 og se, at det er det nærmeste? Altså giver det mening for alle sammen? Nej, det er ikke nærmest. Nej, men så må du prøve en gang til. Jeg tager dig med et øjeblik, Emanuel. Ja. En gang til, Sigrid. Ja, okay. Først så finner jeg der det står 0,4, som det står mange steder. Og så tar jeg neste tall, som 6, så leter jeg meg frem til der det står 0,46. Og så neste tall igjen, 0,466. Og så 0,4663. Før jeg nu slipper det der til, så vil jeg vide, gav det mening for alle sammen nu? Nej, fremdeles ikke. Vil du også spørge til det? Nej. Hvem vil spørge til dette, at det ikke giver mening? Det vil du? Jeg skjønner ikke, hvor du leter på tabellen. Hvor leter du? Loddret nedover. Loddret nedover. Jeg skulle finne. Fordi en forklaring vel at det starter på null, og så går det loddrett nedover mot stigende tall etter. Ja, det kan du godt sige. Ja. Prøv lige at sige det højt. Der var en utrolig fin ting her fra Julie. Hvad har du opdaget, Julie? At du kan starte på den linja helt til venstre, og så kan du se loddrett nedover. Sånn. Etter decimalen, for da ser du at det er stigende rekkefølge, og da ser du der hvor det står 4. Her, der er vi ligesom i den afdeling, som fungerer, ikke sant? Ja, og så kan du gå horisontalt bortover til du finder det tallet, for der står også stigende rekkefølge der. Ja, ikke sant? Så det er ligesom her, det er den grove, og her der bliver det finere ytter. Ja, det er helt rigtigt. Men hvorfor står der to steder? Ja, hvorfor står der... skal vi tage den første, Emanuel? Jeg har ikke glemt dit spørgsmål. Men hvorfor står det, Tiril, det tallet, du sagde 0,4663? Prøv at se her, hvor har vi det? 0,4663? 25 grader. Og... 25 grader. Så ser det der. Det står helt på slutten. Hvis det er, der går på 24 grader. Prøv at se, 24 grader, og så helt ud på slutten. Og så står det også på 25 grader helt på starten. Hvorfor det, Tiril? Fordi at hvis du ser på... liksom decimaltallene over der. Altså de som står utover der? Ja, så står det jo en hel, og hvis du har 24 og en hel, så blir det 25, så det er akkurat det samme. Så det blir bare gentatt. Der er en grunn til hvorfor dette her er lyrt, det kan dere tenke på. Hvorfor er det lyrt? Hvorfor gir det mening å gentatt det? Det trenger vi ikke ta nå, men det kan vi jo godt tenke over og ta litt med. Så var det deg, Emanuel. Jeg var lukk om hvorfor kan det ikke være helt enkelt. Hvorfor? Det ikke er helt hvorfor den det der skal forklare hvorfor det ikke var 0,4663. Ja, altså da jeg regnede ud 7/15 del, så fik jeg det tallet der. Altså det får du rett og slett på kalkulatoren. Og så går jeg ind på tabellen min. Prøv lige at sige det højt, Eileen, og bare sige det højt, det som det er, der driver med. Nå, det er ikke der, hvem er det så? Er det derom? Der er nogen, der prater. Nej, jeg prøvede at forklare det. Nå, ja. Ja. Er det klart nu? Ja. Okay, fordi ellers så ikke gør det, mens jeg holder på. Så bare bed om et break. Fordi ellers så får jeg jo ikke det næste med sig. Ikke sant? Og der, de af der, som har prøvet kanskje at slide med matematik, det har noget med det at gøre. Ligesom at være vældig ops på, at når læreren står og siger noget, så er det faktisk det, du skal leve videre af. Ikke sant? Det er utrolig vigtigt at få med sig, hvad læreren siger. Så det er bedre at sige, jeg har et spørgsmål, jeg må bare have det fikset, før vi kan gå videre. Vær så snill at gøre det, for det er deres egen lærerens skyld. Så det er der kan blive super flinke. Vi er nu på samme niveau, som de er på real, det er der. Ikke sant? Jeg har tænkt mig, vi skal faktisk... Kan du ikke bare gjøre det veldig klart for mig en gang? Hvad er det på en måte, vi finder, når vi ser på den her, der tangenstallet? Ja. Det er forholdet mellem motstående. Ja, det er tangenstallet, det er det jeg mener. Men, og så står det sånn 0,0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. Ja. For eksempel der, så er det decimal. Ja. Men nu vil jeg gerne tilbake til Emanuels spørsmål. Vil du sige noget til det, Tyva? Jeg vil gjerne spørre om noe. Så vil jeg tage Emanuels spørsmål først. Emanuel, han sa... Her i min ligning, der står der jo 0,4667. Hvad burde jeg egentlig, hvilket tal burde jeg egentlig finde i tabellen, Emanuel?
Ja, altså når jeg ser i tabellen, hvad er det, jeg leder efter dig? Ja. Nu er det selvfølgelig det, at alle de tallene, som findes i verden, de står ikke på denne her tabellen. Denne her tabellen, den har en nøjagtighed på en 10.000 del. Ikke så? Det vil sige, når jeg går ind og læser af på tabellen 0,4663 og ser, at der bliver vinklen 25 grader, så er det en tilnærming til dette her. Dette her, det viser, altså, da jeg gik på skolen, der var der også tabeller med, med et til kommatal. De fylder flere sider, ikke sant? Hvis du skal have tabeller, som bare har en linje, det er det, de har på kunst. Altså så bare er til 1 grad, 2 grad, 3 grader, ikke noget kommatal. Der kan du have det bare på en linje. Altså det øger kvadratisk hver gang, du skal have et decimaltal til. Så dette her, det bliver en tilnærming. Var det svar på dit spørgsmål? Ja. Ja? Men så ville Tyva spørge om noget. Jeg ville spørge om... Jo, fordi er dette den eneste måten man kan gå fra tangensen for at finde vinklen? Og dette går jeg til et godt spørgsmål. Er dette den eneste måten? Nej. Vi har en anden måde nu. Hvilken måde? Ja? Bruge sinus og cosinus. Mere præcist. Den anden måde, helt præcist, hvis jeg ved, at tangens til en vinkel er 0,4667, der er den anden måde at finde, hvad vinklen er i den tabel. Hvad er det? Og hvad skal man gøre på kalkulatoren? Ja. Hanna? Ja. Altså slik, at det bliver tangens i minus første. Tangens i minus første, det som det er, der har slidt med at skønne, det er at gå ind i tabellen, finde tangensværdien og gå ud og se, hvilken vinkel er det der. Det er det, som kalkulatoren gør, og det var det, jeg prøvede at vise til det, der og mislykkedes på det. Okay? Fik du svar på dit spørgsmål? Jeg vil lytte, hvis dette er en måde at finde vinkel, får man til at have med tangens tabel på prøver og sådan? Nej, den skal du lære uden af. Nej, selvfølgelig får du lov at tage den med. Men det er egentlig for os ikke noget poeng, fordi vi kan bare bruge den. Hvorfor er det for dig, der kanskje ikke vil et poeng, Jonas? Fordi det, hvis man ikke forstår kalkulatoren, kan det med mere for den, der genser den. Hvis du havde set, at der var mange mennesker i går, som havde rotet sig bort i, når de skal bruge tangens, og når de skulle bruge tangens i minus første, der skjønner du, hvorfor jeg har gjort det her med tangens-tabellen. Fordi der er hvert jeg der kommer til at skjønne det. Og jeg er helt sikker på, at når du har brugt tangens tabel en uke, så trænger du den ikke længere. Ligesom de, som starter med at spille violin, har der set, at de har nogle sådan mærker, hvor de skal gribe tonerne. Kanskje du har haft det på celloen. Men nu trænger du ikke det mere, gør du det? Nej. Og sådan er det med dette her. Vi trænger kanskje tangens tabellen for at skjønne, hvilken vej vi går. Og når vi ligesom har lært os det, så trænger vi den ikke længere. Så bruger vi bare kalkulatoren, for det er selvfølgelig mye kyler. Og hvad er mere fordelen, Emanuel? På at bruge kalkulator. Der er en fordel til, som har med dette her at gøre. Det bliver mere nøjagtigt. Ja, fordi der kan du gå ind og sige, jeg vil have tangens i minus første til 0,4667, og så giver kalkulatoren dig det, fordi den har virkelig fuld pakke. Og så var det Jonas. Jeg får spørgsmålet, jeg forstår det ikke. Når du trykker, når det er tangens bare på kalkulatoren, ja. Da finner du om det tangenstallet. Ja. Og når det er tangens minus 1, eller minus første, så finder du et vinkel. Ja. Fordi når du trykker tangent, så siger kalkulatoren det, okay, 3,1 grader. Så siger du 3,1. Prøv at tage kalkulatoren lige. Og så trykker du tangent til 3,1. Og det kan det jo alle sammen gøre. Og hvad fik du der? 0,541. Og der ser du det er vældig nærmere det. Så prøver vi at gå andre vejen. Hvis du siger tangens i minus første til 0,0209. 0,0209. Minus første. Ja, minus første. Ja. 1,97. Ah. 1,197. Ja, sorry. Og der ser du 1,197. Det er vældig nærmere 1,2. Ikke sant? Så denne her er ikke så nøjagtig som kalkulatoren er, men den er mye lettere og skøn. Pædagogisk er det mye bedre. Men når du skal finde andre vejen, når du har tangensen og du skal finde vinklen, er det bare at begynde at lete da? Ja.
alle de tallene. Nei, fordi Tiril hun fortalte deg jo hvordan det var gjort, ikke sant? Hvis du skal finne 0,6 ikke sant? Går du nedover, så går du nedover, ser du at det blir 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,6. Og hvis det ikke har vært der, ikke sant? Så ser du at 0,1. Er du med? Er der? Så vil Jonas si noe takk for at dere liksom klarte å stå over lige. Der var et lille break, og dere klarte det uten liksom å begynne å gynge i gardinerne. Veldig sikkert. Du vil si noe? Hvis du bruker tangentstabellen, eller om du bruker en kalkulatorprøven, er det samme på en måte? Ja, ja, ja. Ikke lyr på dette her med prøven. Altså, det er fullstendig samme. Men om du bruker det ene veien eller andre veien, det er viktig. Ja. Og hvis du synes, det er lettere å skjønne det med denne her tabellen, hvor du har mer hands-on, så er det det, du gør. Ikke sant? Okay, er der mere til dette her? Altså, her der blev vi enige om, at vi læste op, at V bliver 25 grader, ikke sant? Og hvis du gør det på kalkulatoren, vil det nok blive 25,0 et eller andet. Emanuel? Det er helt sikkert på, at jeg forstod det. Ja. Betyr det, at vinklen egentlig er 24,9 et eller andet? Ja, noget sådan. Prøv at gøre det på kalkulatoren. Tangens i minus første. Hvis du skal have det helt præcist, så siger du tangens i minus første til. Og så siger du ikke 0,4667, så siger du 7 delt på 15. Og hvad får du da? 25,01. 25,01. Og det er fordi, jeg har også gjort en afrunding der. Ikke sant? Så dette her er nøjagtighed. Vi er ligesom på hundredels decimal af vinklen. Så nøjagtigt bliver det med tabellen. Men hvis du også er mere nøjagtig, så kan du Altså, ja, du kan selvfølgelig lave kalkulatorer, som er mere nøjagtige, end det der har, som har ændret flere decimale. Og det gør man på en helt anden måde. Ja, jo? Jeg fik her har øvelsen på tabellen, ikke sant? Ja. Så står det 0,1,2,3,4,5 i 10, og så går du på andre siden. Ja. Og så der står det nederst. Er det ikke rart? Ja, det kunne jeg altså også rigtig godt tænke mig at vide. Jeg tror, når vi kommer, når vi ser på det på tangenstabellen, der kommer ikke der til at skønne hvorfor. Men senere, når vi går på sinus- og cosinus-tabellerne, så synes jeg, du skal tage det spørgsmål op igen. Og så tror jeg, du kan komme til at opdage noget. Og det har at gøre med, på en måde, så er det slik, at sinus og cosinus er lidt omvendt af hverandre. Prøv lige at høre efter. Sinus og cosinus er lidt omvendt af hverandre. Og det gør, at man kan bruge en sinustabel som en cosinustabel. Det er også slik, at der findes noget, som er omvendt af tangens. Der findes noget, hvor man ikke siger modstående katete delt på hosliggende. Hvor man ikke gør det, men hvor man siger hosliggende delt på modstående. Og det her, der er kotangens. Tangens og kotangens, sinus og cosinus. Ikke sant? Og det, som du spørger om jo nu, det har at gøre med kotangens. Som ikke vi har lært om, som ikke vi kommer til at lære om, som ikke vi trænger. Men det spørgsmål, du har, er super godt. Gav det mening, det jeg sagde nu? Ja. Godt. Flere ting, vi skal sige? Okay, så kan du slå op. Så